Så har vi haft en del ballade de sidste døgns tid på grund af situationen med Talib Ben-Hassi. Ben-Hassis tilstand er stabil, men skulle det ændre sig, så forventer vi, at urolighederne tager til og rykker ind mod byen, så det er vores primære fokus. Ben-Hassi kommer på Svalegården, så I holder jer væk fra området. Medmindre I selvfølgelig skal ind og løse en specifik opgave. Vores tilstedeværelse, det kan optrappe konflikten yderligere. Ja, nogle spørgsmål? Møller? Hvor er Kofod og Poulsen? Tvungen ferie, indtil det afgøres, om der skal rejses sigtelse. Og det er en normal procedure, men jeg forventer naturligvis en frifindelse. Og hvad med afspacering? Der udbetales kun overarbejde resten af året. Det er jo kraftedme med, at vores egne børn ikke engang kan huske, hvordan de ser ud. Og lige præcis i dit tilfælde, Møller, så gør det jo ikke så meget. Ikke? Jamen, jeg har noget til dig her. Ej, en flot finger, du har der, hva'? Hold nu kæft. Prøv nu at høre her. Jeg ved godt, at I er hårdt spændt for, men jeg gør, hvad jeg kan for, at det bliver bedre. Godt. Og husk så. Vi er befolkningens eneste værn mod total kaos. Så lad os få genoprettet ro og orden, før der er nogen, der bliver i tvivl om det. Det er jer, der sætter dagsordenen. God vagt. Og pas godt på hinanden derude. God fornøjelse. Tak skal du have. Det bliver en lang dag. Det bliver en lang dag. Så er det jo bare 8 timer med ham der hurtigbrillen, ikke? Med hans musiksmag er det bekymret for. Det er sådan et lækker strisserrock. Bare boldbeat på fuld smør. Jeg giver en fyraftensøl, hvis der er noget, du får brug for at snakke om, ikke? Hvis jeg overlever så længe. God vagt, Gunnar. God fornøjelse. Tak. Der var han jo. Klar til at køre? Yep. Det er godt. Kvinder med store numser for klogere børn. Aha. Det er nok meget godt, at jeg fik børn med min eks. Har du børn? Ikke nu. Er du gift? Ja. Men ingen ring på fingeren? Ikke i arbejdstiden. Nej. Nu skal Larsens ring, der sidder fast i det hegn under en eftersættelse. Ja. Så huden blev skrællet af som en banan. Det var ikke så godt. Nej, det var sgu ikke så godt. Nej. Er det derfor, du ikke har den på? Eller knæver du udenom? Hvad? Det tager som et ja. Her er 14 med rundkastning til køretøjerne. Efter stenkast mod kollega på Hødevej efterlyser vi en gerningsmand, der beskrives som A-mand, 15-20 år, ca. 175 cm over broniveauet. Er det Rønning? Sort LS-trøje, sort jakke og... Ligger du og saver lidt i Rønning? Jeg var hendes vejleder. Ja, ja. Det gør det bare endnu mere fræk, sådan lidt lærer elev-action der. Håndjern og knibbel. Ned i detention. Billig lort. Slap nu af, højre mand. Jeg tager bare pis på os. Du kan ikke lave lort ordentligt. Den uafhængige politiklagemyndighed har iværksat en undersøgelse, der skal afgøre, om 2 betjente anvendte unødig magt, da de pacificerede 19-årige Talib Ben-Hassi. Det oplyser Ritzaus Group her til Fucking heksejagt, det der, mand. Kommunikationschef Det var ham, der gjorde udfald mod dem. bekræfter over for radioavisen,
Har du set ham, Ben Hassi? Selv er Han er gået en ordentlig lokum. Selvfølgelig lagde de sig ovenpå ham. Det har vi sgu da også gjort. men vil ikke kommentere yderligere i sagen. Pikhoved sidder bag sit skrivebord og gør sig til dommer over, om det er rigtigt eller forkert. Politiklagemyndighedens undersøgelse Han blæste igennem byen med 200 timer. I en stjålet bil, et mirakel, han ikke har slået nogen ihjel. og kan have alvorlige konsekvenser for de to betjente, som i dag er Der er blevet ikke nogen, der siger noget om. på ubestemt tid. Tænk, hvis han rammer et lille barn. Yderligere Skal vi høre noget? Nej, den har rettet her ret. sommeren Sådan er den, det ved du godt. skulle der være mulighed for, at Danmark slår varmerik. Du er modig. Det er godt. Nu står du også på underholdningen. Kræftet ikke sagt 2 ord hele morgenen. Og nu kører jeg mig af helvede til. Så nu fortæller du mig en historie. Hvad vil du høre? Hvad er det største fuck-up, du har lavet på job? Jeg tror faktisk ikke, jeg har lavet et eneste. Hold nu kæft. Alle har lavet et eller andet. Hvad så? Kom nu, ud med det. Hvad så? Kom nu. Jeg var engang i praktik ude på Vestegnen. Sådan. Og på et tidspunkt så bliver jeg bedt om at gå ned i kælderen og hente en kasse fyldt med CS-granater. Ja. Så jeg går derned, jeg finder kassen. Men i det, jeg løfter kassen, så går splitten ud på en af granaterne. Shit, man. Hvad gør du så? Hvad fanden tror du? Så skulle da kassen og løb. Når lige akkurat der smækker døren i, så hører jeg det største brag, du kan forestille dig. Og så et til. Og et til. Nej, I sprang de alle sammen? Ja. Fuck, man. Men depotet, det må sgu da være sprængsikker. Ja. Altså, døren, den var meter, og væggen var 2 meter tykke, så jeg troede også bare, at den stod på lidt oprydning og nogle kvejebajer. Ja, tak. Men så hører jeg brandalarmen gå i gang ovenpå. Folk, de begynder at vælte rundt, og gassen sidder gennem en udluftningskanal og spredt sig i hele bygningen. Kæft, hvor er det dumt, mand. Men det var ikke det værste. Er der mere? Der gik over en halv time, før der var nogen, der kom i tanke om de 2 romager, der sad nede i detentionen. Så sad de dernede og hostede lukkerne op og brækkede ud over det hele, eller hvad? Ja. Okay. Fuck dem, mand. Fucking cigøjner. Ikke? Så kan de fucking lære det. Skal vi køre? Ja. Fucking cigøjner, mand. Jeg tror lige, de kunne få en gratis overnatning på Hotel Vester med 2 varme måltider, porno og fjerner. Du ved godt, det er derfor, de skal have lavet al deres kriminalitet inden kl. 19, ikke? Altså, når de sgu ikke få aftensmad. En cigøjner, der sælger en kylottesteg i Brugsen, koster statskassen 50.000 kroner. Men skal du have en ny holder til din notesblok, så skal du sende en skriftlig ansøgning i 3 eksemplarer til regnskabschefen HR, drift og logistik. Det er 14 forespørgsel i IK, Roman 1490 skiftet. Roman 1405 til EK, kom. Det er 14 til IK på Bravo, Mike, 79 757. Jeg gentager BM, 79 757, Roman 1490 skiftet. Hvad så? Bare en fra Mercedes, det er sikkert ikke noget. Det er bare en mere fornemmelse. Roman 1405, Bravo Mike 79 757, en ukendt Mercedes C-klasse tilhørende Hamza Al-Farsi, kom. Det er 14 modtaget, Roman 1490 skiftet. Det er også mands bil. Hamza er bare en del af hans gruppe. Så du det? Ja. De har spottet os. Hold øje med, at de ikke smider noget ud af vinduet. Vi kom mod Svalegården, og planen ikke, vi skulle holde os væk derfra. Der er en mindreårig på bagsædet.
Skru ned for det lort der. Hop lige ud af bilen begge to. Hold da kæft, hvad får du ham der? Ham der? Kartofler. En masse kartofler. Bare kartofler? Ja. Hvad blev der af din lille gangsterpraktikant? Hvor skulle han hen? Det eneste gangster her er dig, chef. Hvad lavede han i din bil? Det er min fætter. Hvad fanden er det med at drenge og parfume på? Du stinker som et helt horehus. Eller er det din mor, jeg kan lugte? Hvad? Nu siger jeg det for sidste gang. Du holder dig væk fra de smykker. Er du med? هذا لا بذبحك ولا خنزير. Bliv det der. Bliv der. Selvfølgelig. Det er godt. Skide godt. Pisser jeg med. Romeo 1405, Romeo 1405. Vi kan se på flådestyringen, at de opholder jer i Svalegården. Hvad skyldes det kom? P14 vil følge op på mistænkeligt køretøj. Romeo 1405 skifter. Romeo 1405, det er modtaget. Til at blive